Ja, så er det måske en idé med en... Tillykke! Ja. Men hvordan gik det i dag? Det fint nok. Jeg vandt jo. Ja, selvfølgelig, men er du tilfreds med din svømmepræsentation? Og... Jeg synes, jeg har dårlige ben, men jeg kæmpede bare, ikke? Det er rigtig benene, de spiller så godt. Okay, hvad synes du om cykelruten? Var det fint? Ja, det var dejligt. Der var ret meget trafik på omgangen, ikke? Okay. Da vi hentede de andre der. Nå, skal vi nok også... Har lige kørt ind på hjemmesiden her. Ja. Du lå jo nummer 2 rigtig længe. Var du klar over, at da du kommer ud og skulle løbe, at du rent faktisk kunne vinde det her? I forhold til Kasper? Jeg er et godt stykke foran dig. Jamen, jeg var egentlig ikke klar over, at han var foran mig, før jeg startede på løbet. Der hørte jeg, at han var 1,30 eller 2 minutter foran. Og så begyndte jeg bare at løbe i mit eget tempo, og så kunne jeg rimelig hurtigt se ham. Og allerede ude i 3,5, der hentede jeg ham. Så det var egentlig rimelig hurtigt, så jeg var ikke rigtig bekymret for ham. Jeg er ikke en, jeg kender så godt, så jeg vidste ikke, om han kunne løbe med. Jeg var godt for, at han kunne svømme i hvert fald. Og så har han åbenbart også kørt stærkt på cyklen. Altså, da jeg fik fronten, så var det bare om at løbe. Så når man står i den situation, at man rent faktisk er et godt stykke bagefter nu, når cykelløbet starter, så er man ikke bekymret? Nej, for det er et langt løb. Det er et halvmarathon, så der er meget, der kan ske. Og jeg tror, at han havde kørt for stærkt på cyklen. Jeg havde ikke set ham køre så stærkt før. Han må have kørt 40 i snit eller sådan noget. Så nej, jeg var ikke rigtig bekymret. Jeg tænkte, hvis jeg bare kunne løbe mit eget tempo, så er 1,30 ingenting. Og kan du sige noget om din tid? Er du tilfreds med den? Ja, jeg er meget tilfreds med tiden nu. Jeg vil gerne have været under de... Og så ser det altså ud til, at det er meget tæt i kampen om andenpladsen.